Ja, velkommen nu til vores lille test her. Vi er her samlet i dag, fordi vi skal prøve en surstrømning. Noget, der kommer fra Sverige. Vores ærede medlem har taget med fra Sverige af. Og nu har vi set så mange videoer på nettet, at der var en af vores gruppe her, der var modig nok til at prøve at åbne den. Så det skal vi prøve at have et lille billede af. Og vi har to, der gerne skal prøve at smage det, hvis de kan. Fordi ja, I får at se videoen. Så Johnny, vil du være sød og åbne? Som I kan se, så har han handsker og forklæde på, fordi det sprøjter nemlig. Som I nok kan se, så er den sådan lidt bulet ud, fordi der er tryk indeni af noget meget voldsomt gasart. Men lad os se, hvordan det går. Det han skal, det er, at han skal bare åbne den, og så blive så lang tid han kan. Det kan godt være, at han står og siger nogle sjove lyde, og det er nok det, der er det sjove det hele. Og han skal tage en dyb indånding. Nej, det behøver han ikke. Det behøver han ikke. Der er kiks her til, at de kan smage, så ja. Johnny, vil du gøre æren? Yes. Tak. Jeg stiller mig lige bag kameraet, så jeg lige kan få et billede. Jeg stiller mig her. Godt. Nej, I skal lige stå bag ved ham. Bare stå bag ved ham. Yes, du sætter i gang. Okay. Rigtig smart. Jeg skal bare med det. Og husk, I skal blive der. Her åbner vi. Den er svær at åbne. Oh my god. Hold. Kom der. Det stikker, mand. Ja, bare. Yes. Prøv at åbne. Hvordan lugter det, Johnny? Det lugter af rådden æg. Det kan jeg ikke tage det her. Oh my god, man. Det er virkelig fucking ulækkert. Klap det der. Nej, det ligner jo sådan noget diarré nu. Ej, hvor er det klap, mand. Hvordan lugter det, sagde du? Ja. Det er surstrømning. I må gerne smage. Det er helt og sindssygt ulækkert. Jeg er virkelig. Johnny, hvor langt har du nået? Jeg er næsten færdig. Sorry. Lige ben ordentligt. Ej, du skal fjerne låget. Du skal nok bruge den der. Johnny, vi gjorde det hurtigere end ham der på nettet. Det er godt, vinden ikke bliver sådan her. Så er det den, der skal smage. Ej, hvor det stikker, mand. Du skal ikke komme herover og gå det mig. Du lukker. Det er bare... Er det så slemt? Ja, det er så slemt faktisk. Det her, det er så surstrømning, og det er bare klamt, kan jeg godt fortælle dig. Må jeg lige lukke det her? Flemming, hvad siger du til lugten? Som I nok kan se, så... nej, det er ikke så godt. Peter, skal du smage? Nej, tak, mand. Øj, for sæk, mand. Fuck, hvor er det ulækkert. Hvad snakker jeg om? Kom on, pussies. Skal du bare tage en lille bid, mand? Var der ikke lugt til det, mand? Så stik hovedet ordentligt ned og snu. Godt, en lille bid, bare en lille bid. Nu skal jeg hjælpe dig.
Så det man gør, det er, at man tager en lille Ja, stykke. det slipper med vand. Ja. Hvordan kan det der? Det man gør, det er, at man tager... Lemmen kan jo bare stå der. Ja, det forstår jeg slet ikke. Er det fordi, jeg har været Altså- åben, så bliver lugten lidt... Altså, jeg vil så sige, det ser ikke ligefrem fedt ud, vel, men... Jeg ved ikke, om det er derfor. Det er Lugten sind. forsvinder. Det kommer, fordi ligesom om det kommer... Lemmen står der bare køle. You don't imagine how shit this smells, man. Så lige lave et stykke. Jeg skal smelte lidt noget af det. Kan du lige have et stykke? Ja, okay. Jeg kører... Det er noget af det. Og jeg begynder at dufte lidt. Spiste du det? Nej, du skal ikke tage indbolden. Nej, Flemming, hvad laver du? Ikke indbolden. Jeg begynder at dufte lidt nu. Det er ikke godt med. Nu er det ikke så slemt. Men jeg prøver at Du beholder lige handskerne på, ikke? Ved du hvad, vi skal faktisk have en kniv, fordi du kan ikke tage en lille stykke. Kan man ikke... Ja, flot er der, du. Skal jeg have forklæder i? Nej, handskerne skal ikke af. Handskerne skal ikke af. Nej, man skal lige pakke den. Flot, Ja. Du åbnede for os, tror jeg. Det var også fordi... Nej, vi skal ikke Spøj gøre overstået. det. Prøv at se her. Se. Nu kan jeg rigtig dufte det også igen. Wieners. Hvordan kan du bare stå der og smelle lugt til det? Det dufter da godt, det her. Jeg har ikke kommet dufte lidt herovre. Rasmus, skal du have et stykke? Nej, tak. Var det klart? Jeg er ikke til fisk. Tag kød. Ja, det er det godt. Det er det, der må ikke gå til. Det må være med. Trist arbejde hver dag. Jamen, det er så ulækker. Flemming, han står der bare. Hvordan kan du bare lugte til det, uden der sker noget? Sådan der. Nej, mindre. nu. Hallo, dreng. fuck dig. En 100. del. Er du ikke lidt sart? Hvordan dufter det så, drenge? Prøv at tage et stort Det snit. lugter ikke godt i hvert fald. Johnny, kom nu ind i billedet. Nej, jeg har gjort min... Sådan der. Værsgo, drenge, og spis. Sæt os på, hvor lækkert ud, mand. Det ligner ikke ligefrem noget, man har lyst til at putte i munden, vel? indbold, det eller hvad? Er det indbold, I skal spise? Er det for sig? Det er kød. Det er kød. Ej, lidt mere. Ikke det der. Se. Spis. Lidt mere, mand. Seriøst, Sådan der. er du viking, så du bare kan stå der og lugte til det? Så, Rado, vil du sidde og bare tage et enkelt lille bid? Lad os se, hvordan det smager. Hvad siger svenskerne? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Og fortæl os, hvordan det smager bagefter. Hvor nu overstået. Nå, men du skal også have en lille bid. Nej, jeg skal da ikke. Jeg skal da ikke. Nå, vel det. Jeg er klar. Okay. Oj. Ej. Du tager lige her. Er du okay, Retter? Er du okay? Ej, det stikker altså også. Nu begynder der at stikke sådan pænt meget. Ej. Altså, spis. Står han og slikker på det? Nå, skal jeg smide det ud? Nej, ikke nu. Nej, det skulle da lad det stå til de næste. Han skal spise det. Hvordan smager det? Okay. Det er lugten, der er helvede til, men smagen, den er faktisk okay saltet. Det er så... Nå, jeg smider det ud. Ja, bare ud med det. Det var så surstrømningen, hvor folk er småbrække så. Prøv lige på, Johnny. Johnny, prøv lige vent. Så slutter vi. Nu er det vel ikke så slemt mere. Nej, det er det ikke. Prøv lige at tage en dufter af den. Nej, tak. Jo, kom nu, det dufter ikke mere. Ikke mere. Så. Men godt gået, Johnny.